Husk, hvad vi aftalte, Jens, ikke? Tænk nu lige om. Tænk dig godt om. Så ordentligt greb. Ordentligt greb, Jens. Så på ordentligt fat. Så koncentrer dig. Start på benene. Start på benene. Ja, det er rigtigt. Så træk i ham. Træk i ham. Brud kamp, Jens. Brud kamp. Kom der, Jens. Så kommer den. Så kommer den. Kom der, Jens. Træk ham med dig. Ja, det er rigtigt. Op. Op. Arbejde, arbejde. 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 Bliv ved, Jens. Bliv ved. Træk, træk, træk. Kør på halsen, Jens. Kom igen. Så kør på halsen, Jens. Bliv ved, bliv ved, Jens. Kom nu, Jens. Fokus, ja. Ikke ordentligt greb. Lidt fokus. Ordentligt greb. Styrer hans højre hånd. Styrer hans højre hånd. Færdig han har. Færdig han. Kom færdig den. Kom med den. Så, kør vi på halsen. Kom nu. Kom nu, Jens. Så kører vi. Ingen aflås. Ingen aflås. Ja, det går op. Færdig godt. Gå med, gå med. Kom Jens. Jens, styrer hans træ. Ikke de der attituder. Styrer hans træ. Godt. Kom op, tak. Færdig hans venstre. Venstre. Kom med den. Kør den. Kom der. Så kommer den. Kom nu. Kom nu. Kom med dig. Kom med dig. Ruske. Ja, ruske. Videre. Færdig han. Ordentligt greb. Bliv med. Ruske i ham. Kom igen, Jens. Vi skal have Ronny til. Begge hænder. Så kommer den. Ja, kommer den. Ronny Nielsen. Ja, det kommer nu. Kom nu. Ja, der er i bagenden. Super. Sådan det.